lidt af dagen, så bliver her jo også mere livligt. Og her kommer altså også folk, som der ikke er for meget. Selv Christiane, som er så meget rygested, så er alkoholen alligevel det værste misbrugsproblem. Og vi har også et sundhedshus, som kommer her og deler gratis vitaminer ud til folk, når de har brug for det. Vi har også et socialt kontor, der hedder herfra videre, som blandt andet arrangerer afrusningsture. Herover på den anden side, der har vi energiværksted. Der kan man nogle værktøj, hvis man står ham og sager. Fortæl mig, I kommer fra Diana Lund. Hvor det er det på Bornholm? Det er på Vestjylland. Og I har inde med en folkeskoleplads. Ja, ja. Hvilken årgang er det? Det er 9. klasse. 9. klasse. Og hvad er formålet med at komme her på Christiania? Det er en udvidelse af især samfundsfagsundervisningen, hvor vi har haft mange af de demokratiprocesser og sådan noget, som vi egentlig også arbejder med herinde. Ja. Så vi kan se det i praksis. Hvad har I teoretisk kunne lære eleverne om Christiania? Hvad mener du? Hvad tænker du? Jamen, I har vel haft lige sådan en gennemgang? Ja, altså, vi har ikke sådan, haft så meget om det, inden vi kom. Men i forhold til, at man ikke på den måde har det samme repræsentative demokrati, som man har andre steder, så det er jo meget interessant at se, at samfundet det kan være anderledes end det typiske samfund, vi kender. Og forventer I, at eleverne vil kunne tage stilling til det spørgsmål, når I kommer hjem? I hvert fald, at de kan se, at der findes andre ting og andre måder at leve på. Ja, god tur. Ja, tak så. Hvor kommer I fra? Vi kommer over fra Lixar. Hvor? Lixar. Hvor er det henne? En institution lige over i Prinsessegade. Nå, kommer I tit herover? Ja, så tit vi kan. Nu kan det være, at I kan komme endnu mere. Ja. God tur. Er I fra indsatsstyrken, eller er det bare en cykelhjelm? Nej, det er bare en cykelhjelm. Men I kan da komme hurtigt frem. Det må man sige. Har du aldrig set sådan en politicykel før? Nej, det der, det er en helt ny model. Nej, det er et år gammelt. Er det med snydemotor? Det er det nemlig. Der er elmotor inde. Vi melder op, vi tager en kasse, så vi gør det lige, så vi ser det. Hvis de sprøjter, så bliver det helt udlagt. Nej, der skal du bare gøre sådan der. Ja. Du skal bare lade være med at stå sådan her. Så får du løbe med retten. Ja, præcis. Jeg tror, vi prøver at gøre det forsigtigt, men vi ser, hvad der sker. Hvorfor skrev I det ikke på dansk? Ja, det er Uffe. Han er så international. Jeg ved det ikke. Føle fri, det vil sige, at man skal føle sig fri til, eller så feel free til at fotografere. Ja, jeg tror, det er sådan, det skal forstås her.